Hvad så, Thomas? Jeg kan sige, at på vej til, til Ghana, til The Game of Hope, du var meget lidt frustreret, og du har lidt meget i hovedet om kontrakten blandt andet. Var det godt at få det på plads? Det er rigtig godt at få det på plads. Som du siger, så har vi snakket meget om det på turen ned, hvad jeg skulle gøre. Ja. Og jeg er glad for din hjælp, og nu står vi her, og vi er glade alle sammen. Det er godt at høre. Thomas, hvem er kontenderne? Er det mig, der skal hjælpe dig til at tælle det, eller du har styr på det? Jeg ved godt, du kan hjælpe mig lidt, men jeg er ikke helt styr på dem. Der er så mange, jeg kan fandme ikke tælle dem. Den gang vi var i Ghana, du var forbi Adebayos hus, og du var lidt overrasket ved store hus end her. Den her gang, du har skrevet en ny kontrakt. Er det ham, der kommer til besøg dig her, eller hvad siger du til det? Han kommer her nu. Jeg holder fest. Der kommer DJ. Der bliver det hele. Champagne, alt. Vi danser hele natten. Altså blandt andet danser. Du har vist, at sådan du kan danse. Kan du vise det? Hvordan du er? Jeg synes, du er sådan.